Og inden for den verden, I forestiller jer. Nå, lad os finde noget olivenolie frem. Brønd, det smider vi også ved. Kende på Bushmans. Hvad skal I have at spise ud til en ret? Røg hvidløgn ned i vasken der.
Det røg der hvidløg der. Kan noget, det hvidløg der. God dag. Så jeg rammer min dag. God. Hvorfor blev han ondt, der er så meget til fat i? Ja. Kan du ikke få en filmanbefaling til aften? Jeg så sådan en... Jeg så sådan en film den anden dag. I sovsen er det den skal i sovsen. Jeg så en film her den anden dag, der hed... Og den hed sådan noget The Circle og... Det var sådan noget The Circle... Nej, hvad var det? Jeg tror måske jeg har den her. Det... Et eller andet Greenland bedst film. Nu finder jeg den lige, okay? Vi skal lige finde ud af, hvad det her der er. The Triangle of Sadness. Det var meget god. Sådan en kulturel film, der producerer meget på sådan præstationsnormer. Det var meget god. Jeg elsker at streame, tak for det godt. Ellers ikke, så se Shrek. Det kan jeg også et eller andet. Eller Madagaskar. Er nogen af jer, der har set den der Don't Fuck With The Cats på sådan en dokumentar på Netflix? Hej sød, hej sød længe. Upcoming Gordon Ramsay, vi får at se pludselig. Jeg ved ikke om, jeg tror ikke man skal efterstræbe at blive Gordon Ramsay. Det er sådan lige lovligt forhøjede ambitioner. Skal vi se i aften så? Hvilken en? Shrek, Madagaskar eller The Triangle of Sadness? Dem alle. Det var noget at skifte. Jeg gav gå ud til en opgave, og så skiftede Filmhouse til Breaking Bad. Jeg så sådan et afsnit af Breaking Bad, og så synes jeg var røvsygt. Det er åbenbart den nye generation. Det var røvsygt. Og så fik jeg aldrig taget mig sammen til at se resten. Det var ved mange mening nok en fejltagelse. Jeg tror ikke, Sadness. Dude. Den er sgu rimelig god. Ja, den er rimelig god. Say my name. Gennaro. Say my name, say my name. Hej, Pinol. Pinol. Man skal altid lige give en serie nogle afsnit løb på. Ja, det er rigtigt. Er nogen af jer, der har set den der Papirhuset? Eller Kastanjemanden? Ej, den har alle danskere nok næsten set. Kastanjemanden var god. Det var faktisk en god dansk serie. Den var sådan rimelig velproduceret. Og min køben, det er sgu. Yes. Den Reach a Little Higher. Jeg har aldrig set det. Ikke rigtigt. Er der nu, hvad med den der, og nu glemte jeg det, Jo, er nogen af jer, der har set den der, Skyggen i mit øje? Den synes jeg faktisk også er rimelig sådan, den er rimelig god. Den er, Jens er jo med, så det er Wonderby, der streamer på Twitch. Den var rimelig god. Den var lidt langtrukken, men ellers sådan storytelling i den var ret godt opbygget.
Hvad er jeres ultimative yndlingsfilm? Altså sådan en ultimativ yndlingsfilm. Ganske udmærket. Ja, jeg er lidt lang. Det vil jeg sige. Oscar. Velkommen til. Men flot, men historien er kedelig. Sådan er det også lidt med den der... hvad hedder den? Hvad hedder det? Den der The Way of Water. Hvad var det, den hed? The Way of Water. Star Wars. Godfellas. Kun se bare en film eller en serie. Det tæller også. Nej, det gør jeg faktisk ikke, Troels. Hvad hedder den der film der? The Way of Water. Den der er kommet en 2 af. The Way of Water. Avatar. Den skulle også være røvkedelig, men sådan flot visuelt. Jeg synes i hvert fald, jeg hører mange, der siger, at den er forfærdelig kedelig. Klar, den handler om, at Koksen præsterer Max som på Netflix. Grineren. Jeg har overvejet at se den der med Anders Matthesen, hvor at han... nej, ikke Anders Matthesen. Jeg snakker om Mads Mikkelsen. Hvor det er sådan en kok, tror jeg det er, som der spiser mennesker. Den her overvejet, jeg skulle se. Hannibal, ja. Den er ret god. Jeg kan godt lide druk. Den har jeg set sådan et par gange. Så jeg faktisk var ret god. Der var sammensat, der var nogle fede skuespillere, de havde ind. Og det viste meget sådan, hvad Magnus Milang også kan. Udover det der Jeppe K-grin. God kniv. Så den synes jeg er sindssygt god film. The Menu skal I se. Grønne slagter. Hvilke sådan genre ser I mest? Er det sådan noget krimi eller sådan noget fantasy? Hvad ser I af genre ofte, når I ser film? Det kan også være sådan lidt af det hele. Sci-fi. Ja, okay. Det er den med hende. Ja, så han er vel ikke på det. Karla? Jeg vil gerne have din kurv igen, så jeg kan få den her. Se! You have any sponsors? No. I only have you guys as sponsors, so go sponsor me. Go subscribe. Mikkel, tak for dit fjolles. Håber du har det godt. Synes film er baseret på ægte og eviske liv. Ja, det kan jeg godt følge dig i. Jeg kan godt lide sådan samfundskritiske film. Det kan et eller andet unikt. Så får man ligesom sådan, altså hvor man lærer noget. Det kan et eller andet. Ikke at films formål skal være at lære. Altså det ser jo også lidt kedeligt. Det der med, at man siger, jeg vil gerne, når jeg skal underholdes, vil jeg gerne have, at det altid er, hvor jeg skal lære